velkommen til den 2. december. I dag har jeg fået nissehue på og pyntet lidt op til jul her. Ja, og så skal vi også åbne den her. Okay. Du skal bare finde nummer 2. Så jeg kan... Hvad er det her? Det er simpelthen en and. Ej. I skulle næsten se, at jeg spiser den. En chokolade. Lille and. Sådan der. Skal vi også åbne det? Og for at mærke med det. Ja, det går helt den der. Den lyser. Jeg har 4 julekugler og en snemand og en julemand derovre. Og ja, morgen bliver jeg snakke om